Og drenge og piger, hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video her på kanalen. Det er meget tidligt. Det er meget tidligt i dag. Klokken den er simpelthen 7.05. Det synes jeg godt nok er lidt tidligere, end jeg normalt lige står op. Men det er simpelthen fordi, at i dag der skal vi, nu siger jeg vi, det er fordi jeg skal mødes med Tim og Drøjer. Vi skal til Olympia Amateur, som er et bodybuilder show. Jeg har aldrig været til et bodybuilding show før, og det bliver altså afholdt i Danmark i DGI-byen. Starter klokken 8, det er derfor vi skal afsted. Inden videoen starter, så skal jeg sige, at den her video den er betalt og præsenteret af MyProtein, fordi endnu en gang så har MyProtein været nogle skattebasser og lavet et samarbejde med mig. Vi har der månedligt samarbejde med mig og MyProtein, og det er jeg super, super glad og stolt over. Så hvis I mangler træningstøj, proteinpulver, kreatin, shakes, et eller andet, så kan I altså bruge min rabatkode MASMP og få 47% rabat i dag. I kan også trykke på linket øverst i beskrivelsen, hvis I køber via det link, så støtter jeg mig super, super, super meget. Udover det, så har jeg fået den her, det er som en helt egen shaker inde på hjemmesiden. Det er som et Gottlieb Gains logo, jeg har fået på shakeren. Jeg tror, jeg er en af de få i Danmark, der nogensinde har haft sin egen shaker inde på MyProteins hjemmeside. Så gå dog ind og køb nogle af dem. Støt mig, støt MyProtein. Det er kæmpe fucking sejt, synes jeg. Og hvis I tænker, hvem fanden kender nogen stille op? Vi kender selvfølgelig nogen. Anders Trost skal stille op for det første. Så skal Morten Fysik stille op. Også en klassisk ud. Så skal Jonas Main Machine altså også stille op. Og Main Machine, det er selvfølgelig ham, vi hæver allermest på. Selvfølgelig også Morten og Anders, men Jonas han går benhårdt efter det her pro-kort, og vi tror kraftedeme på min dag, så vi skal nok se drengene forhåbentlig tage nogle pro-korts med hjem. Der er 27 pro-korts, hvilket er fuldstændig absurd antal. Jeg har snakket lidt for meget nu, så kan I høre med på mig nu, så skal vi bare afsted, og så skal vi se, hvad det her show går ud på. Har vi altså tænkt ham selv? Det er tidlig morgen. Oh yeah. Hvad så? Hey bro, kan du se dig? Lige med. Det var altså første mand, Tim the fucking Tank. Vi er altså klar. Bro, må jeg spørge dig med? Ja, selvfølgelig. Hvordan er det at være så tidligere? Bro, man, jeg sover stadig. Hvad så, bro? Hvad så, bror, man er vi der? Jeg ved ikke, om du vil have en af dem her. Det er med pesto og bare en halv par kylling på dag. Ja, det er simpelthen ikke nice. Jeg har lige lavet den hurtigt. Hvad så, bro? Det er gains, man. Så der er altså gains, ja. En lille update, tror jeg. Kan vi få det? Vi er lige kommet ind. Ja, vi. Vi er sådan lidt foran i køen, fordi boysene her, de var med. Ellers så vi kommet bare på scenen, fordi at... Alex, ham den nuttede derovre. Ja, vi er sådan med en. Jeg ved ikke, om vi må det, hvis vi vil stille, men lidt wet, lidt elendig setup. Vi skal lige prøve at se det her. Se, der er bare en scene, og så er der publikum. Vi er altså godt i gang, og Anders han var lige oppe på scenen. Det er hans klasse nu. Ret mange i den klasse, men vi håber på det bedste for ham, og håber han kommer langt, men nu må vi se. Sådan, Anders! Jeg ser 455 og 460. Quarter turn to the right. Quarter turn. Please take your fifth place award to number 472, Anders Trust. Alright, boys and girls, vi har lige taget en lille pause for showet. Vi er på vej op for at finde noget at spise. Klokken er 10. Vi har ikke spist endnu. Jeg har ikke spist endnu. Mads, han lyder som om, han er til Robinson. Vi er holdt til klokken 10. Ja, jeg har ikke spist i 4 timer. Det er fuldstændig vanvittigt senere. Vi har også spist noget Joe & Juice nu, tror jeg. Vi har Alex med. Alex from the 15K challenge. Det var faktisk kun 12.500, og vi brækkede os 7 gange hver. Så det er fint nok. Tim, det er jo den Tims daglige rutine. 12.500 kalorier. 12.500 kalorier. Ja, tak. Men nu går vi op med noget æder, og så skal vi se nogle af dem, vi kender lidt mere tilbage efter. Anders var oppe. Han kom ikke i top 3, desværre. Men sådan det. En lille update for deres show af. Som I husker det, det er en uge siden, men Jonas han blev nummer 4 i sin klasse, og Morten blev nummer 3 i sin klasse. Det var altså alt, det lige optog for showet. Jeg optog også en masse andre clips, men jeg tænker ikke, at de er så relevant at vise. Og nu er vi altså i Dubai, og det næste, jeg skal se, det er en rygtræning med mig og fætter. Den kommer her. Og en piger, fik se den første del af den her video, som var konkurrencen i København. Nu er vi et helt andet sted i verden. Vi er simpelthen landet i Dubai, hvor vi er i Bino One Gym, som er et af de mest kendte gym i verden, faktisk. Her er mange af de store gutter træner, som man kender. Mange store influencers. Og lige nu, der kører mig fedt noget ryg, og der er også den træning, vi skal se i dag. Det er sindssygt, sindssygt mange maskiner heroppe. Maskiner, man aldrig har set før. Det her, det er bare cirka en tredjedel, måske en fjerdedel af hele centret.
det er kæmpe absurd stort, og ja, det er, hvis I nogensinde er i Dubai, prøv det at gemme det jernet. Første udsæt, som sagt, den her lat pull-down maskine. Jeg tror ikke, vi har den nogen derhjemme. Jeg har aldrig set den før. Den er super, super god, og den kan fandme mærkes på en helt absurd god måde. Det kan mærkes ens lats, man. Next up, den her Super Power Row. Det er egentlig bare en rowmaskine, som fungerer sygt godt. Den kan komme helt ned og strække, så det er lækkert. Her er der en anden del af centret, der er 4. Her en anden del. Så er der endnu en del, og så er der to første etager, hvor der er cardio. En anden del af centret her. Heroppe er der cardio. Så er der faktisk også et udendørs areal, hvor man træner udenfor. Så ja, det er rimelig fucking stort. Fedt, manden. Vi kører tredje ud her godt i gang. Det er en lat pull-down machine. Den hedder fixed lat pull-down. Også rimelig fucking effektiv. Ja, bro. Det der er super pisse nice, at man bare kan køre den i maskinen. Man er lidt mere fixed, som den også hedder fixed lat pull-down. Så du kan ikke sådan her svinge frem og tilbage, så du holder dig selv meget mere strict. Og det var også det, jeg sagde til Mads før, så for at holde alle på det foran kroppen. Ikke fordi han gjorde det andet, men man kan godt nogle gange vente sig lidt. Helt op her, så sidder du og kører med den her. Det er sikkert der mening. Så nogle gange så er sådan en maskine meget fed at køre. Specielt hvis man er lidt træt, ikke? What's up with it, vanilla faces? Jeg er jo til dig og piger. Jeg kører en anden form for row nu. Compound row. Sådan en maskine, det er der ikke rigtig set før. Men det er fedt at prøve noget nyt. Kører den her, men jeg kører nok en ryg mere. Lige til at finish af. Så kører vi nok lidt biceps. Og så kan det være meget fedt, at vi skal have en lille lur, før de andre er færdige, før vi skal spise mere. I ser ikke noget video, men en anden video. Vi er gang med en kalorie-challenge endnu. Vi skal spise 10.000 kalorier hver. Drengene derovre, de store drenge, spiser 20. 20.000 kalorier hver, så det er alt 60.000, og vi er et måltid inden. Jeg har spist 1.800 fedt, og spist 1.400 cirka. Det var mækken. Det er lidt klamt i morgen, så det der, vi træner nu. Nogen kan godt lige bare køre sådan her. Ind. Men hvis man kommer helt hernede. Ja, tak. Række. Op og hold ret ryggen. Var det ikke råd? Det var bare en lille stræk der. Hej til træningsvideoen. Vi træner lidt biceps, lidt skulder og lidt ryg. Har du set noget flex? Ja. Jeg er lige kommet. Det er det. I kan godt sidde her og sige, at super fint. Der er lige kommet en ind i centret. Jeg tror, han vejer 150 kilo. Okay form. Altså fucking stor mutant, han er oppe på store skærmen også. Vi så lige hans Instagram, sådan der. Han har lige lagt en video op fra et par dage siden. Lad os sætte i squats. Går bare ud med 300 kilo. Sidste øvelse kører vi pull-ups assisted dog. Det er lidt hårdt at køre, ikke assisted som sidste øvelse. Alright boys and girls, det var altså alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Det var som sagt lidt for det her show i København, og så var det lidt for træning her i Dubai. Der kommer også en kalorie-challenge op inden ikke alt for længe her på kanalen fra Dubai, hvor vi spiste over 60.000 kalorier samlet. Det var en hård omgang, og om vi er gennemført, det må jo se i næste video. Men ud af det, drenge og piger, så husk, at det altså i dag er Cyber Monday. Det vil sige, at MyProtein kører fortsat med vilde rabatter. I dag er der altså 50% at spare med koden MASMP, og det gælder altså i aften klokken 00.00. Så mangler et eller andet, drenge og piger, så op ind på MyProteins hjemmeside. Brug med rabatkode MASMP, og hvis I køber via det link, der ligger øverst nede i beskrivelsen, så støtter I altså mig super, super meget. Det er altså kæmpe stor pris på, hvis I skal noget derinde. Ellers er der ikke så meget mere at sige, tusind tak, fordi I er med på den her video, og vi ses altså bare i min næste video. Vi ses, drenge og piger. Hej.